Jeg ved ikke, hvor jeg steder er henne. Hvad er office det? Der er en deroppe i bunkeren. Men ja. Der, sniper for helvede. Hvor er han? Han er lige der! Bunkeren, Anders. Du skal skyde lidt Hjælp over mig, hans hjælp hoved. mig, hjælp mig! Lidt over. Hjælp nu, Gravis! Ja, jeg åbner. Hvad er det med at sidde med hovedet der? Nice! Nej, sæt. Hold! Skru. Du er kraftedeme ikke, så jeg ikke finder at snipe, Stefan. Hvor er han henne? Han er på helikopter. Er det helikopter? Helikopter! Er han på helikopter? Han er på helikopter! Nej, det var Kom op og hjælp ham. Stangen. Jeg gemmer bag stangen. Har han pack? Ja, men han gemmer bag stangen. Hallo, prøv lige at Hold nu kæft, Mikkel! Okay, vi går efter ham. Køst ham. Han er oppe i bunkeren, tror jeg. Nej, han er... Oh my god, han er inde i small. Er han i small? Hvor fanden tåler du ham Han er ikke? inde i small. Jeg ved ikke, jeg ghoster bare helt vildt. Jeg ved ikke, Han er inde i small, han ved fandme, hvor du er henne. Han fucking wallhacker, han er. Nej, de bruger også det der ghost. Ja, det gør det. Nej! Åh! Det er kraftedeme ikke. Nå, jeg så lige stod vi tabte. Bare sgu fede ghoster, Anders. Fede ghoster. Det må ikke have skrive, jeg må ikke have det som sådan en hamburger. Hvad? Seriously, gutter, det er fandme god stil. Hvad er du, mand? Come on, guys. Det er flere point. Så Der er en patio i hvert fald. Okay. Den her, gutter, jeg ghoster nu. Gutter, fucking sniper! slå! Stefan, Rush him! der er ikke nogen roof, Rush him! Hvor er du henne, Granit? Nice. Der var de. Der er en, han er oppe ved Westman sniper. Og så var der en i... Vent lige, der er en, han sidder i ghoster her. Eller, Der er en i Cargo. Han løber op mod, han løber op. Kommer en Han løber op ovenpå, han løber Nej, ovenpå nu. det kommer fra is nu. Han er ovenpå for helvede! Execution, han løber ovenpå. Har han Okay, pack? han løber ind mod casen nu. Han kom op på Han er i... Han kommer op på Inch, eller hvad det hedder, Lynch. Han kommer ind i casen nu. op på helikopter. Lich, Westbunker. Lich. Lich. Han er... Hold nu kæft. Han går ned, Gutter. Hvor fanden tager du ikke bare din ben op? Granit, der løber der. Skid med i snakken. Granit, vent. De er begge to i... De er main. Ja. Han kommer op nu. De ved godt, du kommer small. Du skal ikke gå Ja, small. Granit, de ved godt, hvor du er henne. De ghoster. Han kommer op nu. Hvad er det, Granit? Granit, han stikker af. Han løber pavilion, eller hvad det hedder. Det gør han så. Han løber... Han sidder og gamer derinde. Han løber cargo. Ja, han løber mod Cargo. Okay. Pas på, der står en sniper. Hvad med den anden? Gå ned mod Han er cargo. to. De går begge to den vej. Han er sniper for nu. Ja, men jeg skal nok tage ham. Han er oppe i tønderne. Ja. Han tager oppe i tønderne, Granit. Står der Okay, ved Cargo. Det er ham med sniper. Han er oppe i tønderne med sniper. Han tager oppe i tønden. Oppe. Oh my god, Granit. Han kommer nu. Gør du det? Oh my god. Nej, han er væk. Oh my god. Han bruger Ghost, Mikkel. Ghost perk. Ja, du står bare dernede. Han er væk. Jeg har ghost på. Og så er der en, der med den anden. Han tager oppe i tønderne igen. Og der står, de vil have to tønder, Gran, 2 tønder. Fuck, Nu er han ude på banen. Rani, han er op. Du har også været med i tønderne her. Han tager oppe i tønderne, så er bare i tønden begge to. Så bag tønderne. Okay, han skal vinde. Rolig. Lad nu være med fucking... Blok! Man. Granit, han kommer på siden af, tror jeg. Kniv. Er du på det forfærdelige? Nej, det er der står og kigger. Rani, han kommer til venstre nu. Venstre, Granit. Du skal kun fight mod en. Kun fight en. Hvor er ham den anden henne? Den anden, han løber nu. Granit, kom frem nu. Han tager efter kniv. Han tager kniv. Ned med dig. Kniv. Du ser dem begge nu. Grøn, de dem, eller De også? sidder som begge. De booster. De sidder og kysser nu. De De booster. Gå nu ned og tag De dem. booster, Granit. Jeg er ligeglad, de kommer bare. Nej, fordi nu... Nej, jeg har set min ord. Rani, de gå booster. small, så kan du nakke dem. Nej, Jeg lover det. nej. Vi kan ikke finde ud af at Grani, booste. gør det nu! Skål for helvede! Nej, nu løber Grani, han op op. nu! Han løber op. Åh! Gem dig, Grønne, du har 9 sekunder, 8 8 sekunder. sekunder! Ja! Gem dig, Granit! Gem dig! Grønne, just don't die. Gem dig, Granit, han sniper! Jeg sveder helt vildt nu. Du kan næsten på YouTube, der mand. Jeg er i gang med at optage, drenge. Er det det? Hold kæft, mand. How to play soldier, fuck you. Hvad sker der, når vi råber sådan en lortesejr? Det var fandme en god sejr, det der. Sindssygt sejt, det der. Hør, hvis det var det vildeste, det der. Okay, jeg er roof. Gutter, jeg lister lige nu. Nej! Han sniper! Han sniper mig! Er der nogen roof? Han er ude. Han Nej, der er ingen roof, Han sidder op. Der sidder en og blæst. Han tager på lidt. Han tager på lidt. Der sidder en og løfter og blæst. Mikkel, hvad på, der kommer en angriber derop. Kom op, ram! Ram! Der kommer et bag dig. Oh my god. Oh my god. Oh my fucking god! Vi sagde ram. Vi sagde så meget ram til det der.
Ram? Jeg slår Altså, ned. omvendt. Hvem er tilbage? Nå, jeg synes, det er Ram, så vi bare er imod ham. Han er i Pelio-bunker. Hvor? Og der er en, der er office. Du skal... Oh my god. Skid ham. Han er i Pelio-bunker, bare gå op. Er det kun Gravis, der er tilbage? Han ved ikke, du kommer. Nej. I forstår du, men. Og ikke, bare skyd ham. Bare skyd ham. Godt. Sådan, Granit. Det er Nice movie. Oh ja. hvor han sidder inde i case, tror jeg. Oh yeah, helt med yeah. Yeah. Der går stå for Player helvede! for the boys! Yeah. Ghost, guys! Han går cargo. Han er klar jo. Nej, cargo, let. Der er ingen, der ved, hvor han er. Oh my god, No, Rosemary! Hey! Nej! Sidste runde. Oh yeah, det er yeah. Wake up, yeah! Kasse her. Fuck, sidste runde, guys. Kasse her. Lad os vinde. Wake up! Få, han kommer ind i is nu. Han nader. Fire Nates! Very Han nice! blev godt ikke nakket. Very nice! Din Nate, den sad fandme godt på, mand. Jeg kan roof. Der er en patio. Fucking sniper, jeg glemmer det hele tiden. Fuck, der er bare Napalm, mand. Ja, jeg sniper op west, Granny. Oh yeah. Nice. Nice, Gravis. Anders, get upstairs. Der Hvor er det en, nu? Det er den sidste gang. En Jeg Pelio. ghoster. Han Pelio. jeg Oh my tror- god, det er 9-9. Han sidder i hjørnet. Nej, det gør han ikke. Han er oppe på office, tror jeg. Nej, der er ikke nogen. Nej, der er en roof, Der er en roof. Hvor er han henne? Han er herhenne. Bare kom bagfra. Hvor er Jeg han? sidder inde i cage, hvor skal jeg gå hen? Bagfra. Cargo. Jeg kan ikke se ham. Er det den sidste? Hvor er han? Brug tiden. Vi bruger ikke tiden. Hvor er han? Det ender med det. Se om bagfra. Gå tag den der cargo, så kan I se om. Hvad du siger, Mikkel? Mikkel, stop med mummen så. Gå op med cargo, du skal jo det Ja, du kan sådan se. Sådan ligesom den anden vej, som jeg ser. Så kan du se, hvor fanden de gemmer. Rolig. Jeg kan ikke se ham Jeg overhovedet. ser, vi er heller ikke sammen. Det hænder fandme lidt. Der er ingen, der kan se ham. Alle sammen camp på Hellig. Jeg sidder på Hellig. Jeg snakker. Mikkel, det er det. Han har ikke engang Det er til fucking midter, den her, ikke? Mikkel, hvor er han henne? Oh ja, ting. The Rich Cook, ja. Det her, det er Danish. Jeg sidder i tank. Jeg Så har det der, skal du Han er ikke Pavli, jeg tror han kan cargo. Jeg leder efter ham, bare lige. Kan man lufte? Gutter, han er ikke Pavli. Han er i small, han er i small. Han er en man, han kommer også small. Han kommer i small nu. Not small. Han står og skyder op. Don't do it. Ikke gå ned! No! Din mor! Ja! Nice, guys. Good job, yeah! Bare skriv you so bad. Nuke for life. Det gør helt ondt i min ånd. Oh yeah, restart, yeah!